Vi har ikke mere på programmet i aften, men vender tilbage i morgen, lille juleaftensdag. Vi begynder 20 minutter over 1 med den amerikanske storfilm El Kid. Charlton Heston har titelrollen. På gensyn i morgen. Og det var et forsætning, der aldrig fik den succes, det fortjente, så nok en fremragende sangskriver, men måske nok en lille smule for udansk til det danske forhold. Man kan så håbe, at det lykkes for Søren og få skrevet nogle sange til nogle andre mennesker engang, som giver ham den succes, han fortjener. Jeg synes i hvert fald, at han er værd at skrive hjem om, hvis man må sige. The Andrew Joyce var der altså fra albumet Spins fra 92, så nummeret No Tears. Her en anden sangskriver fra Danmark. Han er jo ikke født dansk, han er nemlig oprindelig amerikaner. Han hedder Scott Maddox, og han er simpelthen skør i hovedet. Men det er bare meget sjovt. Det her er Woo Lordy.
kan der vist ikke længere have nogen tvivl om, at titlen på den her sang var Lordy. Altså dansk-amerikaneren, eller amerikanske danskeren Scott Mannock, som har indspillet og skrevet den her sang. Jeg får en mail fra Frank, som skriver: "Hej Alex, kender du det, at man har fundet sig en vidunderlig pige, så går der 3-5 måneder, så vil man hellere være alene? Når man så har været alene 3-5 måneder, så savner man sgu en sød pige, og sådan kører det i ring. Jeg har gjort sådan i 8-9 år nu. Selvfølgelig passer det lige sådan, at næsten hver jul er jeg alene. Det er faktisk blevet ret trivielt. Har du et godt råd til, hvordan jeg kommer videre? God jul med venligheden fra Frank," som faktisk har skrevet den her per mobiltelefon, så det vil sige, det er tre forskellige små mails, der er sat sammen. Jeg må sige, jeg har i hvert fald ikke nogen standardråd til, hvordan man kommer over det her, men et godt råd kunne være at forsøge at overleve de der... den der 3-5 måneders krisen, når man går ind i et forhold. Fordi at det er som regel det, der begynder at gå galt i starten. Der er alting rosenrødt og sjovt, og man kommer hinanden en masse i møde. Og så sker der jo det, at det bliver hverdag. Det har det jo med at gøre på et eller andet tidspunkt. Og så er det jo nogle gange, man føler sig... man har det på den måde, at man dropper ud, i stedet for måske at forsøge at overleve det og se, om forholdet byder på noget dybere. Så det skal være sådan det nærmeste, jeg kan komme et godt råd. Prøv at se, om du kan overleve den der krise efter 3-5 måneder, og så se, om du kan komme lidt længere ind i forholdet. Så kan det godt være, at det viser sig, at der er mere at byde på undervejs. Så har jeg fået en hilsen fra Tvisok og Allan og Per, som skriver: "Hej Alex, vi laver da også tit julefrokoster klokken 03.00. Du er garanteret den eneste, der ikke gør." Og det kan faktisk godt være, det har siddet og spekuleret lidt på, at jeg sidder her som den eneste i verden, der aldrig spiser julefrokoster klokken 3 om natten. Det har jeg i hvert fald tænkt mig at gøre godt på et eller andet tidspunkt. Det bliver jeg nødt til at prøve. Jeg spiser nogle gange pandekager klokken 2, men det er jo noget andet. Her står der: "Hej fra Carl Erik. Som repræsentant for dem, der faktisk kan tåle Tom Waits, skal jeg hermed høfligst anmode om, vi må få lov til at høre den ægte vare en af de nærmeste dage, som en slags godtgørelse for at blive udsat for dårlige efterligninger begået af Stuart." Og det vil jeg da ikke være uenig i, at vi godt kan finde ud af på et tidspunkt. Og det var faktisk heller ikke min mening at lyde som om, at jeg ikke kunne lide Tom Waits, fordi jeg kan godt lide Tom Waits, men jeg ved blandt andet fra min tid på maskinen, at Tom Waits er en af de mennesker og en af de kunstnere, som kan drive folk til vanvid. Og så mener jeg selvfølgelig, at det er meget sympatisk at have Rod Stewart og lave en version en gang imellem, som andre folk kan holde ud. Og så lærer folk alligevel Tom Waits nummer at kende, fordi det er nogle smukke sange, men det er rigtigt, den ægte vare, den er bestemt ikke at kæmpe sig af. Her er det Mick Jagger. Specielt remix, som min CD er i gang med at lave på Mick Jaggers Sweet Thing. I stedet for så lader jeg snuppe en evergreen med Artie Shaw. Det her er Begin the Beginning.